тамастикиллуаратси иппаснериорсуинитситуут уллумиккут нунатта накорсаанеқарфианиит эпидеми комиссионимингааннииллу пақатеқарлута уллумиккут иппассақ мисиссуинерингерланнеқартут қаноқ инернеқарсиманерсу пиллуисаққумиусисуссааву таамааттумик уоунаалаккерсуистунгаани аннертунерусум оқаасеқарната накорсаанернут таавалу эпидеми комиссионим илаасортанут манна катерсуутитсинер тунниуппарпут таканна тия Mange tak, Martha. Det er jo ikke fordi, at der har været den helt store ekstra udvikling her de sidste 24 timer. Det er jo ikke derfor, at vi står til mødet her. Men vi ved jo alle sammen, at vi i går fik en mistanke om, at der var coronasmitte ombord på Norsak hos 3 personer. Heldigvis har det jo vist sig, at det ikke var rigtigt. Men det giver alligevel anledning til, at vi både i Epidemikommissionen og hos andre myndigheder, som tager overvejelsen om, hvad gør vi også fremadrettet. Og jeg kan sådan helt overordnet set fortælle jer, at hvis I undrer jer over, hvad politiets rolle er i det her, så er det efter epidemilovgivningen, så er det politiet, der sidder på formandskabet af Epidemikommissionen. Og vores opgave er i princippet at koordinere indsatsen mellem de forskellige myndigheder. I princippet på samme måde som når der sker andre større kriser i samfundet. Og det er derfor især politiet har en rolle i de her ting. Vi sidder og sammen med de sundhedsfaglige personaler, sammen med andre, sidder vi og fastlægger, hvilken strategi vi som samfund skal lægge i sådan en situation her. Og den strategi, vi følger i Grønland, det er det, vi kalder sådan inddæmnings- og forsinkelsesstrategien. Vi må nok erkende, at vi kan ikke udelukke, at vi på et eller andet tidspunkt får coronasmitte til Grønland. Og det skal vi nok som enkeltpersoner ikke selv have den store bekymring over for vores egen personlige sikkerhed. Det, vi skal være bekymret for, det er vores syge og vores gamle, og så sundhedsvæsenets samlede ressourcer. Og ved at forsinke og ved at inddæmme smitten, der har vi et håb om, at vi ligesom kan flade kurven ud, så sundhedsvæsenet kan følge med. Og det er det, der er strategien i øjeblikket. Jeg tror, jeg vil give ordet til mine 2 kolleger i Epidemikommissionen for de sådan lidt mere sundhedsfaglige spørgsmål. Ai panaqamasaqarpung nakorsaneqarfim nakorsaavuga ippas pisum oqalututilaasavassi ippassaq kalerrineqarpuut timisartorsuarmi tunillattissimasut pasinartoqartoq taamaalillutalu ingerlaan kangerlussualiarpuut тассанилу пасинеқартут мисиссорпагут аюнгиллат нуаппут таавалу тигусиффигаагут туниллатсиссимасуник qanillisaqarsimasinnaannerat peqqutigallugu мисиссореератсигит аюнгиммата кангерлуссуарм хутиилимут инниссиппагут оқарфигалуит тассани исулеэққассасут аниссан иккаллартут таава уллаақ сианерфигинеқарпугут танмаркимингаанниит акиссутит коронавируса нутаамик туниллатсиссимангитсут таавалу ингерлаан калерриппагут таавалу укуа høj risikogruppe mitt der går amakalakhippagut tak misissukkagut negativiummata арлаана пеқутиссақарпис иппас писум тунгаtillu соммитсиамигаани янсина пеарлу нуааннартунгаана имаатто qanуилиллуа qulakkeersinnaamissuu ippassaq тестернеqaramik aqaguagu uupruи аатсаа таккуттуссаангиннissaa тассамеqanu
Naatsersuutiinaqarp 11 cirka 11,5 dage udprøver det samme biler ersiutaasa takkunnissaata tungaanut qanequlakkeeqqatigivisiu ilumutunillattissimanginnersut Immat sunniutai ersiutai takkutereeraanga taatassani qulakkeersinnaavarput akissut eqqortuusoq taamaat ukua sunniutai takkutereerma ta nuapput taamaattumik misissuinigut eqqortut akissutai tungavilerpagut Ja, i forhold til nogle af dem, der blev sendt hjem, som havde været med flyveren i går, så har Raqada Kommune sendt i hvert fald 6 personer i karantæne, som var i lavrisikogruppen. Har I ikke noget samarbejde med kommunerne, så der ikke bliver overreageret på den måde? Man kan sige, at vi svarer kun på, hvad vi bliver spurgt om, og det gør vi så vidt muligt, vi overhovedet kan følge med til det. Og i sådan nogle situationer, hvis vi var blevet spurgt om det, så ville vi have sagt, at der ikke skulle være særlige restriktioner for lavrisikogruppen. Nu var der 3 i går, som selv henvendte sig til personale i flyverne. Er det måden, vi skal finde frem til på den måde, at de selv henvender sig, eller gør vi noget her for at kontrollere, fordi der kommer jo hele tiden nye mennesker til landet. Altså, hvordan er proceduren fremover så? Men det er ikke sådan så, at vi begynder at kontrollere nogen, der rejser ind i landet. Det vil stadigvæk være sådan så, at hele systemet er baseret på, at folk, der er syge, at de henvender sig til sundhedsvæsenet, og så laver vi en konkret vurdering for, om der er sandsynlighed for, at de er smittet, og hvis der er det, så får vi dem undersøgt. Jamen lige præcis. Det er jo en lille smule omsonst, at de så siger, at folk må ikke rejse til for eksempel Italien, hvor der er høj risiko, og der er rigtig mange smittede osv. Men der er nogen, der påstår, at der er kommet 7 mennesker direkte fra Italien ind i Grønland i går, og det er der ikke nogen, der kan svare på, fordi man ikke tjekker. Er det så ikke lige meget at sige, at vi ikke må rejse til Italien, hvis de bare kommer ind, uden der er nogen, der opdager det? Som Henrik jo siger, så er systemet altså baseret på, at folk udviser samfundssind. At folk ser ind i sig selv og tænker, hvad kan jeg gøre for at hjælpe samfundet? Hvad kan jeg gøre for at hjælpe mig selv? Og hvad kan jeg gøre for at hjælpe min familie? I sådan nogle situationer her er der ikke noget, der tyder på ude i det brede samfund, at befolkningen ikke er interesseret i at hjælpe både myndighederne og deres egne familier. Så det er rigtigt. Systemet er baseret på, at folk selv indrapporterer. Om det er korrekt, at der er 7 fra Italien, det ved jeg ikke. Men de mennesker har også en interesse i at give sig til kende, hvis det er rigtigt. Man skal også huske på, at hvis der er nogen, der virkelig vil snyde systemet, for eksempel, man ser i nogle lande, ser man, at man bruger det her med temperaturmåling i lufthavne, inden du går på et fly. Der skal jo ikke mere end et par enkelte piller af en bestemt slags til, før at du har sænket din temperatur. Så hvis du virkelig vil snyde systemet, så kan du. Så den måde, man håndterer det her på, det er, at vi med bred oplysning appellerer til, at folk de hjælper sig selv og hinanden og myndighederne med at inddæmme det her. Det er det, vi tror på, er den rigtige strategi. Og så må vi håndtere det, hvis det så viser sig, at der sidder en enkelt eller 2 hister her, som myndighederne virkelig mener bør være i karantæne, og som ikke ønsker at være det. Så er det, at vi i Epidemikommissionen har nogle muligheder for, at vi i sidste ende kan bruge magt. Men det er ikke noget, vi ønsker, og det er ikke noget, vi tror på er den rigtige løsning. Men skulle der sidde en enkelt derude, jeg er svært ved at forestille mig det, der ikke ønsker at rette sig efter anbefalingerne, så har vi den mulighed, men der er vi slet ikke endnu. Jensine? Har I tal på, at der lavet en udredningsarbejde for risikogrupper, hvilke risikogrupper vi er i Grønland? Vi er jo så få, vi er meget
følsomme overfor, hvis den skulle komme. Hvor mange er i høj risiko? Kan sundhedsvæsenet klare det? Hvordan laver I en overblik over, hvordan I arbejder med problemet? Der tror jeg nok heller, jeg må kigge på Henrik og Banera. Ja, vi har haft møder med sundhedsvæsenet og har overblik over, hvor den kapacitet vi har, og har ligesom i andre lande også gjort os nogle overvejelser over, hvor mange der er i risiko for at blive alvorligt syge. Og det er klart, hvis tingene udvikler sig meget hurtigt, så vil det kunne blive mange, og det vil kunne blive et betydeligt problem for sundhedsvæsenet. Og det er derfor, at strategien den er at få det her bredt ud over en så lang periode som muligt, sådan som at det også blev nævnt fra Bjørns side, således at vi bedre er i stand til at håndtere de syge, alvorligt syge, som må forventes at komme. I Danmark, der er de jo i gang med at rekruttere folk, altså pensionerede læger og så videre, for ligesom at sørge for, at sundhedsvæsenet de har lidt større kapacitet til, hvis der bliver mange syge. Gør man noget lignende her? Nu har vi ikke så mange pensionerede læger gående omkring, som der reelt set kan trækkes på. Og den reelle situation i Grønland er, at overstiger antallet af syge den kapacitet, vi har, så vil det ligesom i de situationer for et par år siden, hvor vi havde alvorlige influenza her, at så skal de patienter behandles uden for Grønland. Og det anser vi absolut som, at det vil kunne komme til at fungere, ligesom det gjorde, da vi sidst havde patienter med alvorlig influenza-sygdom. Har du et spørgsmål, Jensine? Ja, det var... altså, Nuuk har jo 16.000 indbyggere, og kysten, det varierer. Hvordan er sundhedsvæsenet... altså, den kommer jo på et tidspunkt, det har I gjort os bekendt med, at på et eller andet tidspunkt, så kommer den herop. Og så det er stadigvæk sundhedsvæsenet kapacitet. Den udredningsarbejde, I laver, og de strategi, I følger, på en let forståelig pædagogisk måde sprede sig til befolkningen. Har I planer om det? Altså nu ser vi, at vi skal vaske hænder, vi skal lade være med at give hinanden kram, men altså det er jo indlysende, men planer, hvordan får befolkningen adgang til, hvilke planer der er, og oversigt over sundhedsvæsenets kapacitet i forhold til muligheden for smittespredningen i enkelte steder. Ja, vi har sat betydelige ressourcer ind nu i samarbejde med Departementet for Sundhed på at udbygge vores kommunikation. Det er Landslægeembedets hjemmeside, som er blevet valgt som at værende den platform, hvor al kommunikation fra det offentlige omkring coronavirus, det samles her i landet, sådan så vi samler kræfterne et sted. Med hensyn til, hvordan vi forbereder os rundt omkring i landet, der er der lavet initiativer på alle regionssygehuse og sundhedscentre. Men noget af det, vi selvfølgelig også er opmærksom på, det er, hvor de rejsende rent faktisk kommer fra. Og hvis vi så på de 55, som var med flyet i går for eksempel, som røg ind i gruppen af særlig risiko, så er det jo interessant at se, hvor de kommer fra, fordi langt den største del kom her fra Nuuk. Og det er ikke overraskende, det er dem, der har den store rejseaktivitet. Og det vil sige, at i den risikovurdering, vi har i øjeblikket, ja, vi kan jo intet udelukke, men det er helt overvejende sandsynligt, at det er her, vi har problemet, fordi det er her, der er langt mest kontakt med verden udenfor. Men Jensine, du har jo også en pointe i, at vi har en udfordring på kommunikationen. Vi skal altså huske på, at vi er et lille land, med et sundhedsvæsen, der selvfølgelig er begrænset i deres ressourcer, og et politi, der er begrænset i deres ressourcer. Og derfor så er vi også lidt afhængige af,
og det synes jeg faktisk, at pressen bestemt har levet op til i den her situation, at pressen hjælper os lidt med at få budskaberne ud. Det synes jeg faktisk, at pressen skal have stor ros for. Men jeg vil også godt appellere lidt til virksomheder og offentlige institutioner. Det er måske lidt nemmere for en virksomheds HR-organisation eller andre lige at sætte sig ned og indsamle informationerne fra den hjemmeside, som Henrik han nævner, fra UNICEFs Facebook-side, fra politiets Facebook-side, de her steder, hvor de her information er, og så lige holde et lille personalemøde. Det er ikke noget, man er forpligtet til overhovedet, men det er lidt ligesom det, jeg sagde før med ligesom at udvise samfundssind. Der kan vi altså hjælpe hinanden og sikre os, at informationen kommer helt ud til dem, der måske til daglig ikke læser nyhederne eller hører radioavisen. Der kan man også ude i virksomhederne og hos myndighederne lige gøre en lidt særlig indsats for at hjælpe sine medarbejdere. Og jo flere vi får spredt informationen ud om, for eksempel det her med håndhygiejnen og passe på, når man hoster, det er nok de 2 aller vigtigste råd. Jo flere vi får til ligesom at forstå det og vide de her ting, jo nemmere til at tale om det til kaffemikken og til familiemiddagen, jo mere bliver det spredt ud i samfundet. Og så er vi altså kommet rigtig langt. Og det er jo noget af det, som Grønland før har vist sig til at være rigtig gode til. Og det er ligesom at udnytte den der uformelle måde at få informeret hinanden rundt på. Nu tror jeg, det var dig først. Ja, nu snakker vi meget om Nuuk, men altså, vi har jo små bygder rundt omkring i landet, som vi ikke ved, hvordan de bliver informeret om risikoerne i hvert fald. Jeg ved ikke, hvordan de koordinerer. For eksempel kunne vi læse i sociale medier, at en bygder oppe i Uummannaq har fået gæster udefra, som de går rundt og være bange for, at de måske muligvis er fra risikolandet. Hvordan får de det at vide om? I alle konkrete sager, der kommunikerer vi jo direkte med de involverede. Altså hvis nu vi for eksempel tager sagen i går fra flyet fra Danmark, der er det jo sådan så, at alle dem, som var i særlig risiko, de fik en mail allerede i går aftes ud fra de lister, som politiet havde lavet, og hvor vi altså kommunikerer direkte med folk, der skal have en viden. Vi har også telefonnummer i den slags situationer. Så vi har muligt, og det er det, der er strategien, at dem, der skal vide noget, dem får vi fat i. Og resten af det må vi så have jeres hjælp til at køre via medierne og til at køre via hjemmeside. En hotline har Naalakkersuisut i går nævnt i forbindelse med, man kan ringe til, hvis man er i tvivl. Hvordan går det med den? Vi er inde i nogle overvejelser omkring det, men det er klart, at vi har også visse udfordringer. Blandt andet så består Landslægeembedets sundhedsfaglige ekspertise, den består af min gode kollega Pernille og mig selv, og det viser jo altså lidt om, hvilke reelle ressourcer de involverede parter har i det her. Så det er ikke så lige til at etablere det, som man kan i store lande, hvor der jo sidder mange hundrede mennesker involveret i håndteringen af det. Der må vi erkende, at vi er meget små, og vi har betydelige udfordringer med at håndtere det, som allerede er her. Kalaallisu naatsunguammi nassuyaasinnaanерпутик тусарнаартоқарпууннунарпу тамаккаллуу укуа апеққутиинеқарсиуллиит нунатсин пиареерсимавгут наппарсимавеқарфин тунгатиллугу пиареерсартоқареерпа таавалу суут мианерсууссаанерс аамнассуяатигилаарпай саниатигуллу оқаатигилаарпай сорлит qanoq iliortoqarsinnaanерсо орнумасоқартиллу калааллас нассуяатиларсинааватигу Ja, ukua peqinnisaqarfin piareersarnikupput nortamakkarlugu napparsimavissuaq regionsygehus sundhedscenter piareersarnikupput uuma nappaat nunatsin takkuunnissaanut taava apequttulla innersuusutaasu eqqarsaatigalui naal
uku innersuusutigaupingaarnerpaajupput ukua assatqaqorsaasersorlu asattuaq asallattaarnissaa taavalu taassum allartiarlu spritsertarnissaq taaval immin passunnaversaarnissaq assamminnaversaarnis immin qanallinerssaarnissaq ingammik nuakkuit allanu ungasinniarsarissaat tunillaan inniassagavit taaval soorl eqqarsaatigisariaqarparput inuyaqatigiinnut qan namineerlu tunniussinnaanerpu imatut aqanoq tunillaanaversaarnitsinnik soorlu napparsimugu soorlu nunan allanissimaguit tunillaassuaffiusuni wa navianartorsiorfiusuni taava pitsaassoor angerlarsimaannaqallaruit tunillatsissimaqinnagavit taamaalillutillu tunillaassuini taava politit eqqaasaattut malinneqangippat taanna innersuuterput inuyaqati illersorniarlu imaassinnaawoq sakkortunerusumik biomasaqaatingurumartoq мааннаттас нассуяанаармалиллугу нунатсинни исертут аниsullu маттуссорнеқангилла маттуссорнеқангил киса иннерсуунеқарникууппут тааккунаннунани туниллатсиинниссам аннила тасам навианарторсиорфиусунингаанниерсимагуит таава ангерларсимагиллассаатит уллуфиортунит таавалу арлааннаппарсималиссагалуару уллуфиортнингерланааnis телефониккут пеққиннисеқарфима аттавеқассаатит нассуяаллугу уаниинникуувнга таамааттамилта тассангаамми сиссусаварпут иммиккут биумасақарфиникугу пеққиннисеқарфимми утоққарниллуллиссисут пеққуллугат ангерларсимааннаққуллугит таамат укуа сангииннерусун туниллаассуинеқ унатсиниарлу сим пинаверсарниарлу қой Ja, bare sådan for at blive en lille smule mere konkret. Vi har jo en masse læsere, som er rigtig bekymrede, og som følger med, og som læser alt det, I sender ud. Men vi får simpelthen sådan nogle spørgsmål ind, som for eksempel, kan jeg gå til kaffe med i weekenden og sådan noget? Fordi anbefalingerne er jo lavet, kan man sige, lidt større skala. Hvis nu vi skal gå helt ned i de grønlandske forhold, Bjørn, du sagde selv, at folk får meget information til kaffemækker, men de kan jo også få smitte. Har I nogle anbefalinger, som måske passer lidt bedre på de forhold, vi har her i landet? Jeg vil sige, det er jo vigtigt, at samfundet ikke går i stå. Og herunder, så skal vi da selvfølgelig stadigvæk gå til kaffemik. Det vigtige er bare, at man gør op med sig selv, om man er en af de her personer, der er i en risikogruppe. Og hvis du lige er landet fra Norditalien, så nej, så skal du ikke gå til kaffemik. Du skal heller ikke gå til kaffemik, hvis du er snothamrende forkølet, eller du har influenza-lignende symptomer. Det skulle du heller ikke før covid-19-situationen, fordi det er almindelig menneskelig hensyntagen, at man ikke går og smitter andre. Der er ikke umiddelbart nogen udfordringer i at sige, at du smitter ikke, hvis ikke du har symptomer. Så hvis du ellers er rask, så hold endelig kaffemikken, og så gå endelig til kaffemikken. Epidemikommissionen, har I nogle overvejelser om, det kan blive nødvendigt at lukke vort land for omverdenen? Hvor langt er vi henne i sådan et spørgsmål? Altså, det er meget, hvis der er nogen af jer, der på et tidspunkt finder landstingsforordningen frem om epidemikommissionen, der kan man simpelthen sætte sig ned og læse, hvilke muligheder der er. Og vi har som epidemikommission ikke mulighed for at lukke landet fuldstændigt. Men vi er da ret sikre på, at der er en naalakkersuisut, der lytter til indstillingerne, og vi er slet ikke der, hvor vi er i nærheden af at overveje at skulle lukke landet. Igen, udover den sundhedsfaglige hensyntagen, og vi skal sikre, at der ikke er nogen, der unødigt bliver smittet, så er det altså også vigtigt, at, som sagt, at samfundet ikke går i stå, og økonomien ikke går i stå. Og jeg vil sige, der er sikkert mange af jer, der ved mere om økonomi og nationaløkonomi, end jeg gør, men jeg kan godt forestille mig, hvad det vil gøre ved økonomien, hvis vi lukker landet fuldstændigt. Så den situation er vi ikke engang i nærheden af at overveje den.
det, som man begynder på et eller andet tidspunkt at skal overveje, det er, om der er sådan nogle konkrete ting, hvor man også kan komme ud og rådgive i nogle bestemte situationer. Det er da bestemt en mulighed, men vi er ikke på det her med at lukke landet ned. Ikke i nærheden af det på nuværende tidspunkt. Nasuaqilаарsinnaami kaffisartitinissamsoorl eqqarsaatialu inuppassuи innersuunneqarsoorlanmakkim tuusin sinnerluu katersuussissani inerteqqutaa atasa innersuunneqarp ammerlasoorpassui ataatsimuunginnissaat таамааннаккут апеққутиинеқарпаа маттуннеқарнissarput эққарсаатерсуутеқарнерсо наппаатиттунилут атаатимисталиарсо уна каффиллернаа эққаассагутсигит пингаарутеқарпоқ нунатсин униттуунгиннissarput таавалу каффис соорунам каффисортитсассаагут каффисориартассаагуллу кисиассоорунами coronavirusеқангиккаллаармал аам тааккуа малитассаасу тасса нуаккуит наппарсимагуит каффисортитсингилат ила исертут тамаас туниллассинна тасами туниллаассуисиннаавути таавалу аам таамат наппарсимагу каффисориартарлтиллу туниллаассуисиннаавути таамааттуми каффисортитинаа униттариақангиллат таамаалла эққарсарлуарутта таавалу таамату иммитсин пааригутта эпидемиkommissionen суулиттаасоқарнератуулли нунапма тунеқарнissaa эққарторнеқангилақ инуақатигингнут аама инуақатига анингаас сақарниарнераннут саккортуорусsuarmi суннутеқарсинааммат Bare lige sidste her for mig, så skal jeg nok sige i forhold til, at I ikke vil til at tjekke på, hvor folk de kommer fra, når de lander i lufthavnene. Kunne man så forestille sig, at I har snakket med Mette Ferrafit omkring, hvordan lufthavnene så takler hygiejne? For eksempel så er der stadigvæk stofhåndklæder på toiletterne i Gangslussværk, som jo måske ikke er det mest sådan smittesikre. Det ved jeg ikke, det er måske dig, der skal fortælle det. Eller om der er nogle forholdsregler for, hvis folk kommer fra Norditalien, om de så bliver lidt udenom de andre. Det er sådan noget, man gør i Danmark. Skal man gøre det i lufthavnen her i landet? Ja, nu kan jeg starte, så kan Henrik supplere mig. Jeg vil allerførst sige, at vi har et fantastisk godt samarbejde med Mette Ferrafit og med Air Greenland, som er utrolig forstående i den her situation. Og blandt andet så er de også behjælpelige med at sikre allerede ved indtjekningen, at dem, der kommer fra de her højrisikoområder, bliver vejledt om, at de skal overveje kraftigt ikke at rejse videre til Grønland. Men som sagt, det er jo ikke et påbud. Det er anbefalinger. Og der sørger de for, at den vejledning bliver givet. Nu har vi jo ikke fly, der lander direkte fra et af de her højrisikoområder. Så den overvejelse har vi ikke nu. Skulle vi pludselig, når vi kommer ind i charterfly-sæsonen, skulle vi pludselig høre, at der vil lande et fly, for eksempel fra Norditalien, direkte ind i Gangslussværk, så er det nok noget, vi vil sætte os ned og tage en snak om i Epidemikommissionen. Det er bare ikke aktuelt på nuværende tidspunkt. Jeg ved ikke, om du har noget supplerende, Henrik. Vi er i fortløbende dialog, og jeg har ikke lige været opmærksom på, at der for eksempel er håndklæder i Gangslussværk, selvom vi var deroppe i går. Men det er da klart, sådan nogle informationer lader vi gå videre og får nogle hensigtsmæssige ordninger med dem. Og som Bjørn siger, så har vi fundet stor forståelse fra de involveredes side til at håndtere tingene fornuftigt. Nu har vi jo ikke rigtig nogen ordstyr, men er der nogen, der har et sidste spørgsmål? Ellers så vil jeg godt på vegne af os tre sige tak, fordi I kom.